Hej, det er Patrick Marek 1234 her. Jeg vil vise jer, hvordan man laver et rigtigt nemt kanonslag ud af heksehyl og papir. Okay, først tager 2 lunter ud af heksehylet. Så tæmmer du heksehylet ud på papiret. Du kan eventuelt bruge en tang eller noget andet, en hammer eller noget. Ja, så skal du bare tømme de begge to ud på papiret. Det er rimelig nemt. Og så tager du den ene lunte, sådan, og så krøller du den bare sammen. Det er bare så, der kommer bedre i lidt. Så lægger du den oven på krudtet, så tager du den anden og gør det samme med. Så hælder du bare det samme sted hen. Ja, jeg kan ikke lige pause nu, fordi jeg er lige i gang her. Så er heksehylen færdig, og så smider du den bare i skraldespanden. Og så den anden lunte, den tager du så og lægger sådan så der kan komme ild i lortet. Så lægger du det andet stykke papir ovenpå. Og så folder du ellers bare på en god måde. Det er lidt svært at vise det. Kan I bedre se nu? Så folder I bare sådan her. Flot, der skal lige kunne stikke ud der. Så kan I bare putte tape rundt om, eller hvad I nu har lyst til. Og det var min video for hjemme kanonslag af heksehyl.